du nogensinde tænkt på, hvorfor du ser ud, som du gør? Og hvorfor du ligner dine forældre og dine søskende? Det er dine forældre og dine bedsteforældres gener, der bestemmer, hvordan du ser ud. Dine gener kommer fra din mor, far og dine bedsteforældre. Hvis du for eksempel kan rulle med tungen, kan din mor eller far nok også, fordi du har arvet det fra deres gener. Din øjenfarve, hårfarve og krop stammer fra, hvordan dine forældre ser ud. Men det er ikke kun din mor og din far, du har gener fra. Du kan have træk, som går op til 100 generationer tilbage. Et såkaldt vigende gen kan nedarves i flere tusinde år, uden at komme til syne, hvis genet er sjældent. Selvom du måske synes, du ligner din ven eller veninde på nogle punkter, tager du fejl. Genetisk set er du helt unik, og ingen andre børn har det samme udseende eller personlighed ligesom dig. Den rolle, som generne spiller, varierer fra egenskab til egenskab. Den betydning, som generne spiller, betegnes som arveligheden. Ændringer i generne kan ved nogle tilfælde have katastrofale følger for personen. Alle levende organismer er opbygget af celler. Mennesket er sammensat af milliarder af celler, modsat til en bakterie, der kun har én celle. I cellekernen findes kromosomerne, hvor der er 46 i hver celle. Lad os tage billeder af det. Nej, så skal du bare lige lave nogle tricks med dine penge.